af den mest frygtindgydende vampyr nord for Transylvanien. Mit navn er Dragul! Ja, forbered dig på at modtage vampyrens forbandelse. Et enkelt bid, og du vil være forbandet til at vandre under måneskinnet for evigt. Hvor er det mig sygt, man! Jeg har med en vampyr, jeg har med en vampyr. Jeg tror ikke, du forstår alvoren. Jeg vil suge dit blod. Hvor er det mig næste, ligesom i Twilight, hvor er det sygt! Vampyrkran! Nej, altså, det er... Fuck, hvor bliver det bare vildt, og mine veninder, de ser det her! Bliv stående. Dine veninder kommer ikke til os. De ser ikke noget, for jeg dræber dig! Se et klip! Da. Pas på med det skarpe lys, det ætser min hud! Åh, oh, fuck him, yeah. Jeg troede bare, det blev ligesom diamant og ligesom flim. Nej. Tror du selv, at jeg er som din dumme teenagefilm? Hvad tror du selv? Okay, det ser godt nok også herre gammeldags ud. Har du egentlig set dig selv i et spejl nogen tid, eller hvad? Jeg er en vampyr. Jeg har ikke noget spejlbillede. Hey, du trækker til en makeover. Makeover? Nå, jeg vil tage. Hvor er du bare cute! Total Edward. Jeg... Stop for helvede, jeg vil... Denne her bog handler ikke om vampyrer! Det er vattet, blege teenage-kærlighed. Det er Beverly Hills med hugtænder! Okay, kan vi så ikke bare sige, at du bare stikker dine tænder ind i mit hals? Det var så sygt! Jeg kan godt suge dit blod. Vi skal leve sammen. For evigt og evigt og evigt og evigt! Så tørst jeg da kraftigt med ikke nogen, der er Dragula ude!